Nyren er en livsnødvendig del af kroppen, som danner vores urin. En nyre kan veje omkring 150-175 gram, og nyren ligger i det bagerste del af vores brystkasse og nederst. En person udskiller cirka 1 eller omkring 1,5 liter urin om dagen, og det kan variere ved personens størrelse og væskeindtag. Kroppen har 2 nyrer, men man er fuldt i stand til at kan leve med blot en enkelt nyre. Det åbner muligheden op for, at en rask donor kan afgive den ene nyre til en patient, hvis egne nyrer ikke længere fungerer tilstrækkeligt. Denne proces kaldes en transplantation. Af hensyn til forholdet mellem donor og patientens blod- og vævstyper, er det almindeligt, at familiemedlemmer til patienten donerer deres ene raske nyre. Så nyren er altså det organ, der renser vores blod og laver vores urin. Nyrens helt basale funktion det er, at den skal filtrere og rense vores blod for affaldsstoffer og opretholde den rigtige mængde vand i kroppen. De affaldsstoffer og det overskydende væske udledes efterfølgende som urin. Nyren gennemstrømmes af mere end 1 liter blod per minut,